Men jeg synes bare, at den er virkelig sød med sådan et hjerte på. Ja. Ja. Og, bare, og der er ikke noget sådan på ryggen. Og så er det bare sådan mellem ærmer. Den er vildt lange eller noget. Ja, det var bare det første trøje. Og så top her fra H&M. Hvor der står love på. Med glimmer. Og den er størrelse 146-162. Og ja, det er sådan bare den er sød. Love. Hun har sådan en t-shirt fra hende, og hun hedder så Anna. Og så har hun sådan en trøje, hvor der står A på. Ja, med paljetter. Jeg synes bare, den er sød, og den er også fra H&M. Og den er også størrelse 146-162. Og ja, det er de her bukser her. Så de er vildt pæne med sådan venstre og så falske lommer. Og der står Crazen. Ja, jeg tror, det er det, den hedder. Og der står ikke størrelse på. Og jeg synes bare, de er fede. Og så er det sådan nogle hænge, sådan omme bagpå, så hænger de rigtig meget. Det gør det som foran. Og så bliver de så strammere og strammere, hvor længere nu kommer. Og der er et hul i her. Det kunne godt lige have sagt til mig. Men ja. Hov. Ja, og det var egentlig bare. Lidt ulde, fordi det her det er ikke sorteret endnu. Det er bare sådan en her sort cardigan. Sådan, det ligner sådan en lille kjole, der er her, men det er ikke. Og så er der sådan en hvid stribe herop. Sikker. Og så, ja, lange her. Lange her. Og ja. Og mærke at blive klippet af, hvor det er, den kommer fra. Og, ja. Og der er knapper her også. Og nogle lapper her. Ja, man. Det er også en cardigan. Den er blå-agtig. Ja. Sådan lidt mørke og lige så blå samtidig. Og det er sådan nogle, jeg tror, man kan godt kalde det sådan en askepot. Eller sådan en hvide eller sådan noget ærmer. Vi har sådan noget her. Sådan noget her. Og så lange ærmer her, men det er så ikke noget, det gør. Men ja, og den er fra Pomp Deluxe. Og så sådan en fugl om bagpå. Ja, jeg ved ikke om I kan. Ja. Ja, og ja, den er bare fin, og det er størrelse 140. Ja. 140. Er også fra Pomp Deluxe, tror jeg. Nej. Jo, Pomp Deluxe er de fra 146. Og jeg ved, at hun lige har fået dem. Ja, og der har der sådan en trøje med til dem. Jeg synes bare, at de var fint, ikke? Ja, der har der sådan en trøje med til dem. Sådan nogle blomster her. Og ja, det er ikke endnu mere. Og så sådan strengen her. Og så er der sådan nogle ender her. Hun har faktisk lige fået dem. Det er faktisk en 2 måneder eller sådan noget, så hun har fået dem. Så jeg ved ikke hvorfor. Og hun har også en trøje, der var med, men den skulle beholde. Den beholdt hun. Hå! Det er, hvor man skal have en arm i. Jeg troede, det var et hul. Men den ser bare sådan her ud. Og
der ikke... Og så er der ikke nogen ærmer på. Det troede jeg, der var. Men ja, der er ikke nogen ærmer på her. Så er der sådan nogle knapper her. Og jeg synes, den er vildt. Vildt fin. Ja. Men ja, det var egentlig bare den. Følg du med i videoen. Håber I vil like. Håber I vil like den. Kommenter og abonner på den. Det var egentlig bare det. Hej!